Vi ved alle sammen godt. Når Danmark får nok, så får vi nok. Og så gider vi ikke at finde os i mere pis, og så kommer det til at se sådan her ud, okay? Okay. Det er stærke elever og studentersag har vi nu to fremragende personer. Vi derfor velkommen til Line Jarlsø, formand for de lærerstuderende, og Mikkel Støjten, formand for det danske studenterfællesråd. Mange tak skal I have. Inden vi går i gang, skal jeg nødt til at lige sige, vi ser så godt ud. Og det var Torben. I Danmark har vi en tradition for god og gratis uddannelse. Det har vi, fordi vi ønsker at bygge et stærkt velfærdssamfund på viden. Alt hvad vi gør, skal vi gøre klogt. Når vi bygger huse, skal vi gøre det klogt. Når vi uddanner vores børn i folkeskolen, skal vi gøre det klogt. Og når vi opererer syge, skal vi gøre det klogt. Og så gider vi ikke at finde os i mere pis. Giv os noget A-kasse. Ikke 4 år, 2 eller 2 år, ikke 4 år hedder det. 4 år, 2 år, 2 år, 4 år.